Hej, god formiddag. Så vil jeg gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her gennemgang af regnskabet for første kvartal 2024 fra Vestjysk Bank. Mit navn det er Rasmus Køjborg, og jeg har den store fornøjelse at byde velkommen til administrerende direktør, det er Jan Utøy Madsen, som vil tage os igennem regnskabet og de vigtigste highlights. Så stor velkommen til dig, Jan, i første omgang. Tusind tak. Og velkommen også til jer, der lytter og ser med. I kan som så vanligt stille nogle spørgsmål, og i det er sidste gang, vi har Jan med her i dag, så er det jo en oplagt mulighed til lige at få sendt de sidste spørgsmål ind, hvis der er noget, man vil spørge om her på falderæbet, inden Jan stopper i banken senere på sommeren. Så, men med det, så vil jeg egentlig sende bolden videre til dig. Værsgo. Jamen, tusind tak, Rasmus, og tak for den pæne indledning. Det er jo rigtigt, det er mit sidste regnskab, jeg aflægger i Vestjysk Bank, så det er jo lidt specielt. Men jeg vil prøve at gå den igennem, som jeg plejer, og så håber jeg selvfølgelig, at der bliver nogle spørgsmål til sidst, således at vi kan få den sædvanlige gode dialog, vi har. Hvis vi går videre til den næste, yes, lige nok det er den her, så har vi ligesom, som vi plejer at gøre også, highlightet, hvad skal man sige, de vigtigste ting set med vores øjne i det her års, eller kvartårs regnskab, som det jo er. Vi har lavet et resultat før skat på 328 millioner kroner, hvilket forandrer egenkapitalen på årsplan på 19,4% på anno, hvilket vi vurderer ganske tilfredsstillende. Vi sådan helt overordnet vurderer selvfølgelig de her økonomiske resultater som solide, og nu er vi jo i Midt- og Vestjylland, men selv på trods af det har vi kaldt det meget tilfredsstillende den her gang, og det skal man lytte til, for det er ikke nogen ting, vi sådan slynger om så med herude. Vi har en udlånsvækst på 622 millioner kroner, det er nok i virkeligheden der jeg måske er mest stolt ved det her kvartalsregnskab. Og det er jeg, fordi det har vi ligesom, synes jeg, kunne dokumentere, at vi har en bank, der vokser. Jeg kommer lidt tilbage til, hvordan I kan se, hvordan udlånet er vokset, men det er jeg faktisk glad for, at jeg kan aflevere banken med en udlånsvækst, som viser til min afløser, at der er noget at arbejde videre med, og ikke bare, som vi jo har været igennem nogle år, en masse afvikling af svære engagementer. Vi afvikler stadigvæk svære engagementer, som jeg også kan se, og derfor har vi tilbageført nedskrivninger igen i det her kvartal. Og det er endda på trods af, at vi har haft den her inflationsudfordring og en stigende rente, så har vores kunder det ganske, ganske fornuftigt. Det er også klart, at vi har også levet godt af renteudviklingen, og det er jo med til at give den her gode rentemarginal, som vi jo kalder mere normaliseret nu i forhold til, hvad vi har set tidligere, hvor vi måske tidligere har haft en unormal lav rentemarginal, så har vi nu normaliseret rentemarginal i vores bedste opfattelse. Så har vi en stabil omkostningsudvikling og en tilfredsstillende omkostningsprocent. Det kan jeg måske lige give på med, når vi kommer om til omkostningsdelen, men stadigvæk er det ganske, ganske fornuftigt. Og endelig så har vores kursreguleringer udviklet sig positivt igen i år, og det gjorde det også sidste år, men specielt i år har været ganske fornuftigt igen. Så hvis vi lige skal lave en hurtig konklusion på regnskabet, så er de finansielle målsætninger, de er opfyldt. Det er jo det, vi gerne vil vise markedet, at vi kan leve op til de målsætninger, vi har sat, og det kan vi i hvert fald hakke af her på første kvartal. Så hvis vi tager det næste, så har vi stillet lidt mere op skematisk, og det er i virkeligheden de samme tal, som jeg var inde på tidligere her, opstillet, så I kan se både Q1, I kan se året, og I kan se 22. Og igen, der er jo nogle fornuftige, pæne tal, og det ser som sagt ganske, ganske fornuftigt ud. Også når vi sammenligner med Q1 23, så er der jo vækst stort set på hele linjen. I kan også se nede i skattelinjen, nu er vi almindelige skatteyder. Vi har jo igennem en periode kunne leve godt af vores skattemæssige underskud, men det forbrugte vi jo sidste år, og det er jo virkelig glædeligt, at vi er kommet tilbage til at blive en ganske almindelig skatteyder, men tidligere har vi kunne leve godt af, at vi havde et stort skattemæssigt underskud, men nu er vi en ganske almindelig skatteyder, som alle andre virksomheder. Så hvis vi hopper videre til den næste, så plejer vi også lige at gøre det her med bankudlånet, fordi det fortæller lidt omkring den forretningsmodel, vi har. Vi er jo meget centreret, som I kan se, i det midtjyske. Og vi siger, at vores primære kerneområde er fra Region Midtjylland og så den nordlige del af Region Syddanmark. Og det skyldes jo de to seneste fusioner mellem den jyske sparekasse og Vestjysk Bank, hvor Vestjysk Bank var meget stærk i det midtjyske, og den jyske sparekasse var stærk i den nordligste del af Region Syddanmark.
Så I kan se her, 66% af vores udlån er placeret i vores nærområde, og det gør, at vi har en ganske, ganske god tryghed ved den procent. De 13 skal vi lige huske også ned i Region Syddanmark, der er også en stor del af det, der ligger inden for vores primære kerneområde. Og vi hylder meget det der med at være meget tæt på kunderne, forstå de markeder, vi er i, og derfor er det for mig en meget glædelig udvikling, at vi har så stor en udlån i de to steder, som vi kalder vores hovedmarkedsområde. Så har vi naturligvis også noget udenfor, der ligger lidt i Nordjylland, der ligger lidt på Sjælland, og så ligger der selvfølgelig 11%, ikke selvfølgelig, men der ligger 11% i Københavnsområdet og Nordsjælland, og det skyldes selvfølgelig også, at en del af vores kunder, der flytter derover, de forbliver kunder i Vestjysk Bank, og så har vi nicherne, som må arbejde på tværs af landet, så derfor vil vi også have udlån uden for vores primære område, men vi fokuserer meget på vores primære markedsområder, og der synes vi afgjort, at vi lever op til de forventninger, vi har til os selv. Og så kan vi hoppe ind og kigge på udlånsudviklingen, som jo jeg også kort lige berørte til at starte med, som jeg er meget stolt over. I kan jo se, at udlånsudviklingen her er pænt stigende igennem de seneste kvartaler, og det er altså det er et udtryk for, at vi vurderer, at vi har fået fat i markedet, vi har specielt fået fat i erhvervsmarkedet. Vi meldte sidste år, 1. marts, at vi etablerede en afdeling for vedvarende energi, da vi nu har fundet de dygtige medarbejdere, der kunne drive det videre. Det er en del af forklaringen. Det er absolut ikke hele forklaringen, men det er selvfølgelig en del af forklaringen. Forklaringen er også, at vi har stadigvæk godt gang i leasingforretningen. Vi leverer leasing gennem Opendo, og som vi får ind på egne bøger, og det har også vokset ganske fornuftigt, også i 2024. Og endelig, så tror jeg, at vores samlede image har været pænt stigende i hele vores markedsområde, som betyder, at der er en del, der vælger os til nu her. Og det kan vi se i alle erhvervsfilialerne. De har en god vækst og en god kundetilgang, og det er altså ganske, ganske gode kunder, vi får ind, som har et udlånsbehov, og som søger den forretningsmodel, som vi leverer til den. Og det er vi meget, meget, meget stolte over. Så den kombination gør, at vores udlån ligger på de godt 19 milliarder, og jeg har en forventning om, at det i hvert fald ikke vil være faldende. Det er måske knap så meget stigende i de kommende kvartaler, men i hvert fald ikke vil være faldende. Så det er et af milepælene, jeg synes, vi har fået leveret på. Og Jan, det kan være, at jeg lige kunne stille spørgsmålet her. Så ja. Det, jeg hører dig lidt, det er, at det er sådan et mix af nogle nye kunder, der kommer ind med nogle af de nicheområder, I har satset på, ikke? Og så tænker jeg også, det er noget med at understøtte de eksisterende kunder. Er det rigtigt? Korrekt. Ja. Og hvordan er det væksten her? Er det en 14% eller sådan noget, så den er ikke i kambolage med tilsynsdiamanten eller noget, vel? Nej, vi holder os inden for alle tilsynsdiamantens målområder, så der er ikke noget problem der. Godt. Og igen, det kan jo virke voldsomt, den vækst, der er, men man skal huske, at det er meget inden for vores primære område, inden for vores egen markedsområde. Og derfor er jeg ganske, ganske tryg ved det her. Meget fint. Vi hopper videre til den næste her. Ja. Der har vi forsøgt, som vi plejer også, at gøre det samlede forretningsomfang op, som vi jo håndterer for vores kunder. Og der går de 19,1 milliarder kroner selvfølgelig igen på udlånet. Vores indlån har været stabilt. Det er vi faktisk også ganske godt tilfreds med. Vores puljer har været stigende. Det har det blandt andet, fordi vi får yderligere indskud på puljer, men også fordi kurserne selvfølgelig har været med os. Så ser det ud, som om at ikke ser ud. Garantierne har været pænt faldende, og det skyldes, at Totalkredit har lavet en ny model for garantistillelse over for realkreditlån i Totalkredit, hvilket betyder, at vi har måttet nedskrive garantierne på ca. 800 millioner kroner over for Totalkredit. Det er faktisk det, der giver faldet. Depoterne har været stigende, blandt andet fordi kurserne har været stigende, og som I kan se, så holder vi også vores samlede formidlede realkreditlån på trods af vores nettoudlån i banken også er stigende. Så alt i alt synes jeg er en meget, meget stærk forretningstilgang, og vi håndterer ca. 138 milliarder kroner for vores kunder. Det viser sådan lidt en anden størrelse af banken, hvis man godt kigger på en udlån. Men det er sådan set det, jeg synes, der er vigtigt, det er, hvad vi håndterer på vores kunders vegne. Det er ganske tilfredsstillende.
Også lige et spørgsmål, hvis jeg må skyde ind i det her, jeg lige passet til her, for der var en, der havde bemærket det her med den flade udvikling på realkreditformidling. Er det et udtryk for, at markedet ligesom står lidt stille, eller er det fordi kunderne måske også vælger nogle andre lånetyper, spørger vedkommende om? Ja, det er faktisk godt spurgt, for det er faktisk begge dele. Vi oplevede i starten af året en meget lav aktivitet på boligområdet. Der var ikke i vores område ret mange handler de første 2,5 måneder. Det er så til gengæld kommet igen, kan jeg så fortælle jer. Det ser ganske fornuftigt ud, både i marts og også ind i anden kvartal. Og så er det selvfølgelig også et udtryk for, at der er måske enkelte kunder, der venter på, at renten vil falde, og dermed ligger de i nogle bankprodukter. Og det er nok også måske derfor, at udlån har været stigende. Det kan jo være, at de bliver der hos os i banken, men det kan også være, at de vælger at tage et rigtigt lån på et tidspunkt. Det må tiden ligesom vise. Jeg tror, det er det, der er forklaringen på det. Meget fint. Godt. Gebyrindtægterne, hvis vi tager videre, der kan I jo se, at det har været faldende, og det er jo lidt udtryk for det, jeg var lidt inde på den forrige planche. Der har været et lavere aktivitetsniveau i starten af året, og det har selvfølgelig ramt vores gebyrindtægter. På trods af, at vi har stigende udlån, da det er erhvervsudlån, så er der ikke helt samme mulighed for at tage gebyrer på et stort erhvervsudlån, som der er på mange mindre lån. Og det afspejler selvfølgelig, at vores udlånsgebyr har været svagt faldende. Hvis jeg kan huske den her for sidst, så er udlånsgebyrene faldende, hvorimod de øvrige gebyrer faktisk er ganske pæne med. Så faldet ligger primært på udlånsgebyrene, og dermed på den lidt svage start, vi havde på aktivitetsniveauet. Så det er måske det, der faktisk adskiller jer lidt i forhold til, for jeg synes, vi har set hos nogle af de konkurrerende banker, eller dine kollegaer der rundt, at de netop oplevede måske, at deres gebyrer, de dykkede ned sådan Q2, Q3 i 23, men så har de så faktisk set lidt en opadgående tendens i løbet af slut 23 og ind i 24. Men det er måske den her fordeling, du har, som vi også vil se lidt senere med, at du har en ret stor erhvervsandel blandt dit udlån og kunder. Ja, ja, det tror jeg helt afgjort er forklaringen på det, Rasmus, og det er rigtigt. Vi havde måske omvendt nogle fornuftige Q3 og Q4, og sådan så faldet lidt her, fordi at privatkundemarkedet kom lidt svag i gang. Yes, godt. Omkostningsprocenten, som vi jo fokuserer rigtig meget på også, fordi hvis man skal drive en rentabel bank på lang sigt, så er det virkelig vigtigt, efter min opfattelse, at styre på sine omkostninger, fordi dem kan du håndtere, indtægterne, de kan komme lidt mere flyvende ind og ud, men omkostningen kan du i hvert fald selv holde fat i, og der ligger vi jo med en meget fornuftigt omkostningsprocent på 47,4, som vi også har meddelt i vores kvartalsregnskab. Vi laver så for vores egen skyld, og også for jeres skyld, den, hvor vi ligesom nivellerer lidt på, eller ikke nivellerer lidt, vi nivellerer for kursreguleringerne. Og det gjorde vi, fordi da vi i 2022 havde negative kursreguleringer, der valgte vi jo at bruge det benchmark, fordi den lå bedre, end hvis der var med kursreguleringer. Og så synes vi også, det i all fairness, så bør vi også pille den ud her, når det går godt igen. Og selv med det, så ligger vi på 55%. Det tror jeg, vi godt kan være tilfreds med med sammenligning med de kolleger, jeg har set, der offentliggjort kvartalsregnskab på nuværende tidspunkt. Så begge disse nøgletal er absolut tilfredsstillende, synes jeg. Hvis vi hopper videre en gang, så tager vi nedskrivninger, eller hensættelser og nedskrivninger på udlån. Og vi har jo stadigvæk en relativt høj korrektiv konto på 1,32 milliarder. Den er højere end dem, vi sammenligner med. Det vi kan se, det er, hvis vi kigger ind på nyudlån, og den måde, vi måler nyudlån på, så er vi på niveau med de andre, men vi har en oprydningsopgave stadigvæk. Den er ikke så stor, som den har været, men den er dog stadigvæk. Til det skal vi lige huske også, at vi har jo det ledelsesmæssige skøn på 475 millioner kroner, som er indeholdt i de 1,3 milliarder, og det ledelsesmæssige skøn udgør nu ved os 36% af den samlede korrektivkonto. Og der var jo lige en artikel i Finanswatch i forgårs, tror jeg, hvor man havde været inde og kigge på de ledelsesmæssige skøn. Og der lå vi jo, efter min opfattelse, ganske godt til, når man sammenlignede med kollegabankerne. Vi havde en relativt høj andel af ledelsesmæssige skøn i forhold til vores udlån, og det passer mig fint, at vi har lidt sug på kroppen til dårlige tider. Og en ting, som vi jo i hvert fald kan være
lidt usikker, eller er meget usikker på lige nu, det er jo hele CO2-afgiften på landbruget. Hvad kommer der til at ske? Hvor lander det henne? Og hvis worst case scenario på CO2-afgiften måtte ske, hvad jeg ikke tror personligt, jeg tror, den lander et andet sted, jamen så vil der være nogle af vores landbrug, der vil få lidt udfordringer, og derfor er det rart at have lidt sparet op til en regnværsdag, og der ligger vi ganske godt til der. Så det er vi stolte over, vi har fået bygget op igennem årene, og ligger blandt de banker, der har den højeste andel af ledelsesmæssige skøn. I kan også se, hvordan fordelingen er her, vores udlån og vores nedskrivninger, og det er stadigvæk landbruget, der har det meste, men det er et udtryk for den hvad skal man sige, kundestruktur, vi har i Vestjysk Bank. Hvis du har videre, Rasmus, så kan vi prøve at hoppe om til udlånsfordelingen. Den holder vi også meget øje med, og ikke for at skal sammenligne, men da jeg startede i 15 i banken, der hed vores erhvervsudlån 80% af balancen, og vores privatudlån cirka 20%. Jeg tror faktisk, det er 78-22, hvis jeg nu skal være helt præcis. Og den har vi fået rettet noget mere ind, så vi ligner mange af dem, der er i vores peer groups. Og det giver også en helt anden ro på bagsmækken, han har sagt, at vi har en meget bredere fordeling af vores udlån. Og igen tager den meget farvede lagkage over til højre, så kan I se, at vores landbrug udgør 10% af vores udlån og vores ejendom 12%. Og igen, hvis vi går tilbage til 15, der hed den 19% på ejendomme og 20% på landbrug. Så der er sket noget, og der er blevet en helt anden diversifikation i vores udlån. Og det beroliger mig, også ud fra en risikobetragtning, at vi har fået det spredt meget mere ud. Så igen, synes jeg, er en meget positiv udvikling. Jeg vil lige tage et par spørgsmål til den her også, Jan, nu vi er her. Der var en, der spurgte om det her store andel på erhverv kontra privat i forhold til sammenlignende i banker. Er det historisk betinget? Det har du sådan set svaret på, at det I kom fra de her, var det 80% erhverv, du sagde ikke? Ja. Så er der en, der spurgte også, hvilke type kunder er det, I har på ejendomsudlånet? Det er primært boligudlejningsejendomme, vi finansierer. Vi har en projektfinansieringsafdeling, som vi er meget stolte over, som også er en af vores nicher. Og det, de arbejder med, det er boligudlejning i større byer. Primært, ja, i større byer, sådan vil jeg udtrykke det. Vi er lidt på Sjælland, men det er primært i Jylland. Men vores kunder er funderet i det jyske, og så har de haft en grund på Sjælland, som de så er ved at bygge på. Men de er funderet i Jylland, så det er nogen, vi har kendt igennem mange år. Godt. Meget fint. Ja. Nøgletallene er jo ganske tilfredsstillende, set også i et historisk perspektiv, med den udvikling, vi har været igennem, og det passer os ganske fint. Vi ligger fint på nøgletallene, og har nogle fornuftige overdækninger. Vi skal jo huske her, da vi er i, hvad skal man sige, formelt et datterselskab af Arbejdernes Landsbank, så er vi jo også omfattet af SIF-reglerne, når vi taler kapital. Så vi skal faktisk leve op til et SIF-instituts kapitalregler. Og det er jo det, der går lidt atypisk i en bank af vores størrelse, at vi faktisk har SIFI-krav hængende over os omkring vores kapital, og det lever vi fint op til. Så ingen kommentar til det. Så plejer vi også lige at vende de strategiske tiltag, og der er ikke de store ændringer, siden vi mødte sidst. Vi arbejder nu hopper jeg over i den tredje, hvor der står mest i. Vi arbejder lige nu meget på at få Peter Hupfeldt ind i banken. Peter startede 1. januar og tager over for mig her 1. juli. Og Peter har selvfølgelig brugt hans første tid på at lære banken at kende og været rundt og besøge de skal besøges både internt og eksternt. Og vi er her i anden kvartal, at vi startede med at overdrage referencerne, således at når vi når den 1. juli, så har han hele ansvaret sammen med Michael i direktionen for bankens udvikling, og jeg så kan stå af på det tidspunkt. Og det har vi brugt ret meget tid på her i foråret, lige at få Peter onboardet. Det har været en vigtig del af også mit arbejde. Vi arbejder også sammen med det omkring digitalisering og automatisering af bankens kreditprocesser, og det er også noget af det, Peter interesserer sig for, og han kommer til at arbejde videre med. Og det er helt klart for igen at kan få en så effektiv proces som muligt på de indre linjer, så vi kan styre den omkostningsprocent, som fylder så meget hos os.
Så er vi nede omkring erhverv. Det er vi begyndt at få rigtig godt fokus på, både på vedvarende energi, som vi jo har givet noget power her i løbet af det seneste års tid. Og samtidig med, at vi også skabte en nyt fokus på hele erhvervsområdet, ved at vi strammede op på vores erhvervsstrategi, som vi meldte ud i foråret 24. Og det er også det, jeg tror, vi kan begynde at se effekten af nu i vores udlånsvækst, det er, at vi har strammet op der. Så stadigvæk fornuftige tiltag, og det er det, vi arbejder hen imod her i anden kvartal også. Så vil jeg lige slutte min præsentation af med at gennemgå forventningerne til 24. Vi har jo guidet et resultat før skat på mellem 1 og 1,2 milliarder. Det er uændret i forhold til det, vi meldte ud i forbindelse med vores budgetbehandling. Vi forventer, eller retter, vi har sat nogle mål, eller bestyrelsen har sat nogle mål til direktionen, at vi skal levere en rentabilitet på 12% efter skat. Vi skal levere en omkostningsprocent på under 50. Vi skal have en egentlig kernekapitalprocent på over 16. Og hvis det lykkes, så har bestyrelsen en udbyttepolitik, der gør, at vi på baggrund af årsresultatet vurderer et udbytte mellem 25-50% af årsresultatet efter skat. Og det arbejder vi stadigvæk efter, og det er den målsætning, og de målsætninger, vi i direktionen arbejder efter, som bestyrelsen har udstået. Så med det, tror jeg, alene der er disclaimeren tilbage, og så er der tid til spørgsmål. Skal vi lige tage disclaimeren der også for god? Det er godt. Super. Jamen, tusind tak, Jan, for gennemgangen her også, og lad os tage nogle af de spørgsmål, vi ikke fik taget her undervejs. Jeg bladrer tilbage til den her med din kapitalnøgletal, for der var et lidt længere spørgsmål, og jeg vil opfordre jer, der lytter og ser med derude, til selv lige at læse det igennem, for jeg kommer ikke til at læse det hele op, men det, der sådan kort fortalt går ud på, det er det her med, at I havde en ambition om og en motivation om at nedbringe den her, der hed NPE-bagstopperen, som belaster bankens kapitalgrundlag og dermed evne til at udbetale udbytte til aktionærerne, anfører, hvad hedder det, spørgeren her. Og den er så tilsyneladende også steget fra det tidspunkt her ved første halvår 2023 til nu her første kvartal 2024, og vedkommende anfører, at det er et relativt højt niveau i forhold til andre børsnoterede banker, dobbelt så højt som Spar Nord, skriver vedkommende her. Hvorfor er banken på trods af stærk motivation og målrettet handelsplaner ikke lykkedes med at nedbringe den her NPE-bagstopper, der nu belaster den egentlige kernekapital med hele 1,5%? Og hvordan forventes den at udvikle sig i indeværende år? Det var et langt spørgsmål, Jan, så jeg håber, du kan adressere og gøre os lidt klogere på her. Ja, jeg prøver sådan lige at forklare lidt om, hvad er det, vi taler om her, fordi der er to ting, og det kan godt måske forvirre lidt, det kan også forvirre lidt internninger, men vi har NPE-bagstopperen, og så har vi NPL-ratioen. Og den ene går på kapitalen, og den anden går på kreditdelen. Men de hænger meget, meget sammen, og i virkeligheden går de imod hinanden. Nu kun for at gøre det helt forvirrende, fordi NPE-bagstopperen er en regel, Finanstilsynet indførte her for et par år siden, hvor vi i virkeligheden skal rate alle kunder med de sikkerheder, de har, når de kommer ind. Og så ligger der en nedtrapningsordning på kunden. Så hvis kunden kommer ind i dag, så er de låst, som jeg har fået det forklaret, i 2 år. Og når der er gået 2 år, så skal vi begynde at nedtrappe sikkerhederne i vores kapitalgrundlag. Og det gør, at NPE-bagstopperen løbende vil være stigende. Den motivation, vi har haft for at begrænse denne stigning på NPE-bagstopperen, er, at vi skal have NPL-ratioen ned. Og det er et udtryk for, hvor mange svage kunder har vi i forhold til den samlede kundestok. Og da vi jo af historiske årsager har en svagere kreditportefølje end dem, der bliver nævnt her, så har vi en højere NPL-ratio. Den har vi heldigvis fået nedbragt fra 8,3% til 7,7% her i første kvartal 2024. Og det betyder, at NPE-bagstopperen har en svagere hældning, end den ville vi have haft, hvis ikke vi havde gjort det. Så det vi fokuserer på, og det er måske den forvirring, der har været, og det skal jeg beklage, hvis jeg har været lidt uklar i forhold til halvårsregnskabet, det er NPL-ratioen, vi fokuserer på. Den skal vi have bragt ned, for så kan vi stoppe hældningen på NPE-bagstopperen. Men vi kan ikke undgå, at den er stigende, fordi det er simpelthen den underliggende mekanisme, der ligger i NPE-bagstopperen. Det tror jeg også, vi vil se fra vores kollegaer banker efterhånden, som det her det bliver indført. Den vil være stigende, blot til orientering.
Meget fint, Jan. Tak for lige at gøre os klogere på lidt kompliceret emne der. Noget, der måske ikke er helt så kompliceret, men som jo kan have stor betydning her i forhold til også med den landbrugseksponering her. Der er en, der spørger her, eller samme spørger faktisk som tidligere. Hvorledes har priserne på landbrugsjord udviklet sig i bankens nærområde sådan over de sidste 6-12 måneder, og giver udviklingen mulighed for yderligere tilbageførsel af nedskrivninger i de kommende kvartaler? Jamen, det er et super godt spørgsmål, fordi der er jo virkelig sket noget på landbrugsområdet. Vi ser nogle helt nye spillere nu, der går efter landbrugsjord. Det er jo de vedvarende energiselskaber. De har jo behov for noget placering til deres solceller, deres vindmøller, biogasanlæg og hvad de også kommer frem med, PTX-anlæg og jeg ved ikke hvad. Og det gør jo, at det fylder rigtig meget, og da vi jo har meget landbrugsjord herude i vores primære markedsområde, så har vi set ganske stigende priser på vores landbrugsjord. Måske enkelte steder nærmest en fordobling i forhold til det, vi har set tidligere. Og det er klart, det er en game changer i landbrug lige nu, og der er rigtig mange landmænd, der overvejer at sælge deres bedrifter, da de jo måske tidligere skulle have fra med en større gæld. Kan de måske være heldige, endda, i hvert fald at komme ud uden at have gæld, men nogle af dem kan måske også være så heldige, at de kan få noget kapital med derfra. Det er helt klart, det er en vigtig ting for os som bank, når vi sidder på sælgersiden. Det er selvfølgelig også en vigtig ting, når vi sidder på købersiden, så skal vi være meget opmærksom på, at vi ikke sørger for, at kunderne de køber for dyrt. Men i hvert fald for sælgersiden, og det er det, der bliver spurgt lidt ind til her, så er det faktisk meget, meget, meget gavnligt for bankens kreditbog. Og vi forsøger selvfølgelig efter bedste evne at få solgt de bedrifter, der skal sælges, og det er også noget af det, der har gjort, at vi har haft den indtægt, vi har haft i første kvartal på nedskrivningerne. Det, jeg bare lige vil minde på her, det er igen CO2-afgiften, der kommer blæsen ind for højre her. Det kan blive en game changer på det her. Men som det er lige nu, er det meget attraktivt at sælge landbrugsjord i vores markedsområde. Godt, meget fint. Og et spørgsmål lidt omkring de her højrente indlånskonti, som vi har set, at de fleste banker har entreret med. Der er en, der spørger, har vurderet banken, at migrationen fra sådan lav til højrente indlånskonti er tilendebragt, og er den fulde effekt afspejlet i bankens renteudgifter for fjerde kvartal her? Eller undskyld, første kvartal selvfølgelig, 24. Ja. Og det kan være, at jeg lige skal gå tilbage til den her slide, for du har faktisk en slide her, hvor vi kan se renteudgifterne også. Ja. Nej, der er jo to spørgsmål i den samme. Det ene er, om det er stoppet med migrering mod højrenteprodukter. Nej, det er det ikke. Altså, det er accelereret her i første kvartal, og det er også fortsat ind i anden kvartal. Og det er klart, at vi har også set enkelte andre konkurrenter, som jo har taget en position på det her område, som vi er selvfølgelig også nødt til at forholde os til. Så det vil fortsætte, det er jeg ret overbevist om. Og det er i virkeligheden heller ikke særlig negativt set med vores rådgivningsbriller, fordi vi vil også, og det har vi også sendt andre signaler om, selvfølgelig gerne være med til, at kunderne får forrentet deres midler på en pæn og ordentlig måde. Så det er ikke stoppet, og vi har heller ikke set den endelige effekt i første kvartal. Der vil blive en spin-off i de kommende kvartaler efterhånden, som salgene vil være stigende på højrende produkterne. Men igen, vi har forsøgt at tage højde for det i vores udmeldinger, fordi vi godt kunne se, at det her det vil ske. Godt. Og så et sidste spørgsmål, vi har i dag her, det er en spørger her på DLR-kredit udbetalte for første gang i nyere tid udbytte i april 2024. Hvor meget har banken modtaget udbytte på sine DLR-aktier? Ja, det vil jeg så helst ikke udtale mig om, fordi så begynder jeg også ligesom at komme ud med Q2-tallene i virkeligheden. Men vi har selvfølgelig fået udbytte ud fra den ejerandel, vi har i DLR. Vi er selvfølgelig også glade for, at de har udbetalt udbytte. Det er som sagt første gang, det er jeg enig i, og det er også et udtryk for, at DLR står stærkt, at de begynder at betale udbytte. Og så skal vi lige huske, at en normal effekt, når man får udbytte, det er jo, at kursen på aktien ofte falder i forlængelse af det her, så det er ikke en 1-0 gevinst, den her. Den vil blive reguleret, tror jeg, et andet sted, men det må vi se, når vi kigger på anden kvartal. Meget fint. Det må vi se, når de tal kommer. Tusind tak til dig, Jan, og Vestjysk Bank for at stille op her. Tak, fordi vi måtte. Ja.
Og jeg vil også sige tusind tak for, ja, jeg tror det er halvandet års tid, du har været med her på vores platform med nogle rigtig gode opdateringer på jeres regnskaber. Så jeg vil selvfølgelig gerne sige tak på vegne af hele teamet, og ønsker dig held og lykke her fra 30. juni er det, du stopper, ikke? Yes. Og så glæder vi selvfølgelig også til at fortsætte samarbejdet med din aftager, Peter Hupfeldt. Så det vil vi runde af med det for i dag. Tak.